Jeg vil her give et eksempel på et GeoGebra quizspørgsmål i Moodle og forklare lidt om, hvordan det er bygget op. Her er jeg inde i en quiz, hvor det første spørgsmål, det er et GeoGebra spørgsmål. Og der står her, træk punktet hen til koordinatsættet 6, -3, og det er det her punkt, det kan jeg så trække. Nu kan jeg slet ikke se 6, -3, så man kan lige hive lidt i baggrunden. Og 6 og -3, det må være her. Så tjek. Så får jeg en feedback her, om at jeg har gjort det rigtigt, og en lille forklaring. Og hvis jeg prøver en gang til, nu kan jeg gøre det ved at starte en ny forhåndsvisning her, så vil man se, at så får jeg et nyt spørgsmål. Det handler stadigvæk om at flytte punktet hen til en bestemt koordinat, men koordinaterne de skifter her 2,5, -4. Og hvis nu jeg laver en eller anden almindelig fejl og kommer til at tro, at det er -4,25, så kan jeg vise, at man kan indbygge at forudse typiske forkerte svar. At du har byttet om på x- og y-koordinaterne. Så man kan altså i sin respons kan man referere til de tilfældige parametre, der bliver genereret i quizspørgsmålet. Og nu vil jeg vise, hvordan det her quizspørgsmål er bygget op. Når man skal oprette et GeoGebra-spørgsmål i Moodle, så skal man starte med at lave en GeoGebra-konstruktion, som skal bruges i spørgsmålet. Og i den konstruktion skal der selvfølgelig være nogle variable, der så kan varieres. Og de variable er altid givet ved skydere. Her har jeg to skydere A og B, så der er altså to parametre i min konstruktion, der kan variere imellem, i det her tilfælde, -3,5 og 8. Det kan jeg jo selv indstille i skyderen. Og B kan variere imellem -4 og 4. Og jeg har også indstillet, at skridtlængden skal være en halv. Og de to skyder her, de kontrollerer punktet A. Det er nemlig henholdsvis x-koordinaten og y-koordinaten for punktet A. Og det punkt A, det har jeg indført ved simpelthen at skrive, nu kan jeg jo lige skrive det igen, A er lige med parentes, og så skriver jeg lille a, komma, b. Sådan. Det er sådan, det er defineret. Så når jeg varierer her på skyderne, så varierer jeg altså punktet A. Og opgaven er jo så at indstille punktet, det frie punkt, oven i punktet A. Det er klart, at når vi bruger spørgsmålet, så skal både skyderne og punktet A være usynlige. Nu har jeg bare gjort dem synlige, for at det er lidt nemmere at forstå. Så det var første trin, eller det var første del i GeoGebra. Jeg skal jo også kunne måle, om opgaven er udført, det vil sige, om punktet er placeret rigtigt. Og for at kunne måle, om punktet er placeret rigtigt, så kunne jeg jo gøre det på den måde, at jeg beregnede afstanden imellem det frie punkt, som jo hedder B, og så punktet A. Og det har jeg gjort her i variablen C, som simpelthen er defineret som afstanden mellem A og B. Og når man gør det hernede, så skriver man simpelthen C lige med, og så er der en indbygget funktion, der hedder afstand mellem punkt og objekt. Og et objekt kunne jo også være et punkt, så her der skriver man simpelthen bare punktet A og punktet B. Så sådan er lille C defineret. Det vil sige, at hvis lille C, altså afstanden, er tilpas lille, så skal opgaven være udført. Og der har man så brug for nogle booleske variable, altså nogle variable, som kan antage værdien true eller false. Og så har jeg en variable her, som jeg har kaldt løst, det vil sige, den, hvis løst er sandt, så er opgaven løst korrekt. Jeg kan
lige se, hvordan den er defineret. Den er defineret som C mindre end 0,1. Det vil sige, hvis C, som jo var afstanden mellem punkterne, hvis den er under 0,1, så har løst værdien true. Og så har jeg skrevet her en tekst, som bliver brugt i feedbacken, i responsen, hvis man har løst opgaven. Så den tekst, der står hernede, det er altså den, der bliver vist, hvis variablen har værdien true. Ja, og hvordan kan man skrive det her hernede? Ja, hvis nu jeg laver en ny en, jeg kan jo kalde den for L. Lige med, og så skriver man simpelthen bare betingelsen. C mindre end 0,1. Så nemt er det. Så her bliver der oprettet en variabel L, som får værdien, sandhedsværdien af det her udsagn C mindre end 0,1. Ja. Så har jeg oprettet nogle andre også. Der er en, der hedder ombyt, som skal lige gå ind og kigger. Så ombyt, den har, ja, nej, jeg må lige se, det er et af de der almindelige fejl, som kursister kan gøre, det er, at de bytter om på x og y koordinaten. Sådan, at de i stedet for at placere punktet i 2,5, som de skulle, så placerer den i 0,5,2. Det vil sige, at de bytter om på x og y-koordinaten. Og man kan jo godt prøve at forudse sådan nogle typiske forkerte svar. Så derfor har jeg oprettet et punkt C, hvor x og y-koordinaten er ombyttet i forhold til det rigtige. Og hvis kursisten så placerer punktet i det punkt, jamen så har de ombyttet, og så får man en anden respons, nemlig at der faktisk er byttet om på x og y-koordinaterne. Og hvordan er ombyt så defineret? Ja, den er så defineret ved, at afstanden fra det frie punkt B og så til det ombyttede punkt C er tilpas lille, og opgaven i øvrigt ikke er løst. Altså, at variablen løst er false. De her tegn, logisk og logisk not, er indbygget. Og det er fordi, at man kan jo godt komme i den situation, hvor x og y-koordinaten faktisk er den samme, og dermed er der jo ikke noget med at bytte om. Så hvis x og y-koordinaten er den samme, så skal den her ombyt bare være false. Og lad os se på den sidste forkert. Den har definitionen her, at hvornår er forkert sand? Jamen, den er sand, hvis variablen løst er false, og variablen ombyt også er false. Så får man responsen, det er ikke rigtigt. Prøv igen. Ja. Og hvordan kan man egentlig skrive alt de her ting? Jamen, man skriver dem simpelthen hernede. Hvis jeg nu lavede en ny en, xxx, en ny boolsk variabel, jamen, så kan jeg finde de her logiske tegn. Dem kan jeg simpelthen finde hernede. Her har jeg et logisk not, og logisk og logisk eller. Så ja. Godt. Og de her variable, de er tilgængelige i GeoGebra, når man har fået oprettet sit GeoGebra-konstruktion og tilknyttet den til spørgsmålet. Og skydervariablerne er også tilgængelige, så dem kan man referere til i sin respons og i sit spørgsmål. Så skal vi lige gøre det her, den her konstruktion klar til at blive brugt. Det vil sige, at vi skal lige skjule de elementer, der ikke skal kunne ses. Det vil sige punkterne A og C og skyderne A og B. Så det eneste, man kan se nu, det er det punkt, der kan flyttes. Så skal den her konstruktion, den skal eksporteres til GeoGebra Tube. Det vil jeg ikke forklare, hvordan man gør her, men man går ind i GeoGebra Tube og opretter en konto, og det er helt gratis. Og så skal man eksportere sin GeoGebra-konstruktion dertil.
Nu hvor jeg har lavet min GeoGebra-konstruktion og uploadet den til GeoGebra-tube, så vil jeg oprette et spørgsmål i Moodle. Et GeoGebra-spørgsmål. Så det kan man jo gøre flere steder, men nu er jeg inde i min i et sandkasserum, og så går jeg ind i spørgsmålsbanken. Og der har jeg alt muligt rod liggende, men jeg kan så oprette et nyt spørgsmål. GeoGebra. Tilføj. Så kan jeg kalde det mit første jeg kalder det et eller andet, nok noget mere relevant end det, jeg har skrevet her. Og så selve spørgsmålsteksten. Og der kan jeg jo referere til de to skydervariable, som jeg havde. Dem kaldte jeg jo lille a og lille b. Så jeg kan skrive et eller andet med flyt punktet til koordinaterne. Og så, når man skal referere til de variable i GeoGebra-konstruktionen, så skal man bruge tuberparentes, og så variabelnavnet. Altså, variablen skal indsluttes i tuberparentes. Så tuberparentes begynd a, tuberparentes slut. Her henviser jeg til variablen lille a. Og så laver jeg lige lidt mellemrum her. Og så kommer variablen lille b. Også i tuberparentes. Sådan. Så det er mit spørgsmålstekst. Her kan jeg så skrive noget generelt feedback. Et eller andet. Der kan jeg også henvise til variablerne A og B, så jeg kan jo skrive, at x-koordinaten er A og y-koordinaten. Sådan. Her, der skal jeg så indsætte linket til min GeoGebra-konstruktion. Altså det link, som den har i GeoGebra-tube. Og her er jeg inde i min konto på GeoGebra-tube. Og jeg har det liggende her. Sådan her. Og så skal jeg bare have fat i adressen. Det kan jeg for eksempel få heroppe. Der. Og her er linket. Det kan jeg få ved at klikke her. Så bliver det kopieret til udklipsholderen, og så går jeg tilbage. Og så kan jeg sætte det ind her. Sådan. Ja, der er også andre muligheder, men det her det er langt det mest stabile i hvert fald, og simpelthen uploade det til GeoGebra Tube. Så skal jeg lige få hævet appletten, eller min konstruktion ned. Nu kan jeg så se den her. Og bruge den. Så skal jeg lige se, er der nogle variable, der skal randomiseres, altså trækkes tilfældigt? Ja, det er der. Og så kan den selv finde de variable som regel. Det er A og B. Så er der nogle betingelser her, der skal være opfyldt. Her kan man for eksempel sætte ind, at den ene variabel skal være mindre end den anden, eller sådan et eller andet. Men det synes jeg ikke, at der er nogen grund til her. Så er der svar. Og svarene, det er de logiske variable, de booleske variable, og der er jo en, der hedder løst. Og hvis den er sand, hvad skal karakteren så være? Ja, så skal man have 100%, fordi det er jo rigtigt. Når man har løst opgaven, så er det 100%. Og feedbacken, det er den, som jeg skrev ind i egenskaben for den logiske variabel. Ombyt, hvad skal man få, hvis ombyt er sand? Det vil sige, at man har kommet til at bytte rundt på x- og y-koordinaten. Skal man have lidt for det? Måske skal man have 10% rigtigt. Det kan man jo selv beslutte, hvordan det skal være. Og her er så feedbacken.
Hvis variablen forkert er sand, det vil sige, at man har løst opgaven forkert, så skal man ikke have nogen point. Og så feedbacken her. Og der er plads til flere variable, hvis man har brug for det. Og så er jeg færdig. Så kan jeg gemme. Og så kan jeg gå ind og kigge på mit, eller prøve at se mit spørgsmål her. Flyt punktet til koordinaterne 5,5,5. Det må være her. Tjek. Ja, så kan jeg tjekke, at jeg får det rigtige feedback. Jeg kan jo lige starte forfra. Og så prøve at løse opgaven på en anden måde. Minus 4,1. Hvis jeg nu bytter om på koordinaterne og siger 1, minus 4, får jeg så den rigtige respons. Det er ikke rigtigt, når den er måske ikke helt tæt nok på. Prøv lige en gang til. Burde jo egentlig have fået responsen om, at jeg havde byttet om på x og y-koordinaten. Minus 2,6. Så skal jeg lige flytte. Det er minus 2,6. Sådan. Tjek. Ja, der får jeg så at vide, at jeg har byttet om på x og y-koordinaterne. Ja, så det er sådan, man kan lave et GeoGebra-spørgsmål.